Jeg må bare ikke komme ned ad trapperne, så vi skal komme. Skal vi ikke op i fuglene? Ej, lidt laterner. Det er bare halvdør at gå på havsmandsmadsen. Det var bare fordi, det var Janne, som har været her x antal år i sådan. Det er et delehus, det her. Altså, og vi blev overrasket, ikke? Ja, hvad skete der for det der? Jeg ved ikke. Guys, skal vi ikke op igen, inden de byder en ledning? Pludselig gik det op for mig, hvorfor jeg... Det var rigtig sjovt. Det er sådan skægt. Og der vil de gøre for kavsmand. Jeg tror, det er sådan en løve, og det er ikke sådan en løvekanel eller noget. Jeg kan godt lide, at der er en rå med at købe det. Ja, jeg tror, det var meget. Hvor har I fået den fra hende? Det skal vi snakke med ham om, men jeg har også overholdt sådan. Og det er alle glade. Jeg vil købe begge to. Ja, ja.